alle sammen, og velkommen til den her video. I dag i den her video, der skal jeg lave et julegavehaul 2018. Jeg har fået den her. Den ser måske lidt uhyggelig ud. Ja, men det er sådan, jeg har lige lavet en flat lille. Det er bare ikke sådan en flot flænding. Men ja, det er et hoved, og jeg har fået det af min mor og far. Nummer to gave, jeg fik, det var så... Og jeg siger så ikke lige rækkefølge. Men jeg fik den her. Og den stikker stadig. Ja. Det er sådan... Lammeskin. Ja. Det er sådan en... bare til sådan at have på sengen. Ja. Den er hvad jeg bare ønsker mig, fordi jeg synes, at det bare bliver ret flot. Altså. Og ja. Den næste ting, jeg fik, det var så... en bikini fra Calvin Klein. Sådan. Sådan ser det ud, eller hvad? Den fik jeg også af min morfar. Det næste ting, jeg har fået, kan I se, det er sådan en bog på Hot Beauty Stop. Eller, jeg har ikke fået den af dem, men jeg har fået den af min onkel og tante og mine to fætre. De har lavet en bog, den hedder Beauty Box. Den handler om... indholdet, den handler om din nemme guide til makeup, hår, fashion, og så DIY, jeg ved ikke, hvad det betyder, og dans. Og så er der lige der ting i, fordi jeg har gang med at læse den, og den er læst, og den er god indtil videre. Så den her, den har jeg sådan en læder-agtig. Ja, den har jeg fået af min mor og far, og den er fra Sarah. Så har jeg fået den her. Den er også fra Sarah. Den er faktisk ret flot, fordi den er sådan lidt stor herude. Og altid bliver den mindre og mindre, så den pupper. Ja, så har jeg fået det her nattøj. Sådan det står. Fra H&M. Ja, fra H&M. Og bukserne, de ser faktisk bare, det er bare med et stribe. Så har jeg fået noget Calvin Klein undertøj. Så jeg har fået så to par, men jeg har lige fundet top, fordi jeg har faktisk brugt det. Ja. Men den har fået min bestyrer og morfar. Har jeg ikke lige sagt det? Det har jeg da. Har jeg ikke det? Jo, det har jeg. Nå ja, det var også et ret godt gave. Den her, den er sådan lidt kort. Den går med sådan... Jeg kan lige prøve at stille mig. Den er sådan... Den går med sådan her til min navn. Så den er bare mega rart, og det er helt vildt. Jeg kunne bare sidde og nusse den hele dagen. Så har jeg også fået den her af min mor og far. Og det er også fra Sarah. Så det er faktisk bare sådan noget. Det er bare sådan noget lidt ned. Så er det faktisk bare nogle mønstre, der er sat på her. Og så har jeg også fået den her. Den er med sådan en knapper på her. Og så den er faktisk, den er også fra Sarah. Og den har min mor og far givet mig. Så har jeg fået den her. Det er sådan... Det er svært at forklare, men det er en body. En body til knapper, men hernede, den er sådan lige, at hvis nu man har de sådan nogle bogstaver som mig, så skal man ikke begynde at trække ned eller trække op eller ned. Så kan man bare den her på, så bare, jeg er bare på. Så har jeg fået det her kort af min storsøster. Der står bare sådan en god jul og alle sådan nogle ting. Så er der sådan, vi skal have en hygge weekend sammen. Og det er faktisk ikke om så lang tid, det er her i februar, eller det er i januar nu, men det bliver i februar, og jeg glæder mig bare helt vildt meget. Det er vist shop, vi skal i biograf, alt muligt andet noget, så det bliver bare hyggeligt. Og så har jeg fået den, og det er sådan en palette, det er sådan, den har jeg fået min onkel og min onkel og tante, det er bare fra, hvis det er godt. Hej!
se her. Med sådan nogle mørke farver til lys farver. Gode farver, tror jeg, for de er ikke for mørke, de er heller ikke for lyse. Så for den her, den er også fra min onkel og tante, og den samme jeg fik fra den der palet der, det har jeg også fra den her. Den er faktisk virkelig, virkelig smart, for der er sådan et spejl herinde. Og så åbner man. Så kommer der lys ud af den. Så kan man bare stå sådan her, og så kigge. Okay. Den er faktisk også ret god, fordi at, også bare for hvis det er mørkt. Så den er ret god. God. Så har jeg fået dem her, og det er faktisk bare fra H&M. Ja. Det er sådan en ørering, jeg faktisk har også nogle i her. Det var jeg fået min onkel tante og mine to fætter. Ja, så den her er min mor og far, og det er min gætte, men det er øring, og de er virkelig flotte. Sådan små nogen. Jeg ved ikke. De er... Så er der sådan et krabbehjerte. Sådan der. Jeg kan lige prøve at se, hvad jeg kan gøre med den. Så kan man få krabber i håret. Ja, ikke rigtig krabber. Og det har jeg også fået mit mor og far. Og det er fra H.H. Simonsen. Og så en anden sidste ting, jeg har fået, det var... Jeg ved ikke, om I kan gætte, når jeg viser det her. Sådan, man får den her til. Man får... Det er det her kamera. Det er virkelig glad for. Det er... Jeg har faktisk bare set nogen have det. Og jeg synes bare, at det var mega flot. Og det var mega praktisk. Fordi at... Men det var ikke så praktisk alligevel. Fordi at man nåede kun tage ét billede. Og hvis man stiller sådan noget, eller sådan noget, så har man bare det billede. Men... Jeg har faktisk taget et billede med det. Det er med min veninde, Rikke. Og det synes jeg, det er et godt billede, synes jeg. Og jeg fik det her af min bedstemor og bedstefar. Så det var mega soft, så trykker man bare det her. Det gik i gang. Nu kan man bare kigge ind der. Så det er bare en god gave, den her. Og så til sidst, der fik jeg det her. Så sådan her. I kan vist godt, hvad det er. I så lige bedøde sig på, nemlig. Jeg skræk, at jeg fik nægget, at det var den bedste gave, der var på. Altså. Okay, her står. Til Mille fra mor og far. Så ikke vi skal det fra min mor og far. Mellem jul og nytår kører vi til IKEA og henter de nye seng. Det er sådan en dobbelt seng og fik. Det er virkelig flot. Virkelig flot. Kom til sengen nu. Det var så alt for den her video. Jeg håber, I vil smide like. Hvis I vil se mere til mig, så må I abonnere. Og ellers så håber jeg bare, at I får en god dag. Ses vi i en anden video. Hej hej!